Velkommen til efterårets sidste webinar om litteraturhistorie. Gerne byde velkommen til Sina og Johannes, som vil tage os igennem eftermiddagen i dag. Johannes vil starte med at tage os op i helikopteren og gå lidt meta og sige noget om teori og fagdidaktisk vinkel på det at lave en litteraturhistorie. Skrive en historie. Litteraturhistorie, men selvfølgelig også at læse og undervise i det, ligger der jo under det. Sina vil tage os med ind i klasselokalet, ud i skolegården og give nogle lidt mere praktiske eksempler på, hvordan man kan arbejde med at levendegøre litteraturhistorien. Lidt praktisk. I kan løbende stille spørgsmål i chatten. Den vil jeg sidde og holde øje med, mens de andre fokuserer på at holde deres oplæg. De kører på. Johannes vil tale cirka en halv time, og Sina runder af i cirka 10 minutter. Og så er der et kvarters tid til spørgsmål til sidst. Jeg samler op ud for de spørgsmål, I stiller i chatten. Jeg håber, I får en god berigende eftermiddag. Og værsgo til Johannes. Tak. Når man sidder og skriver en litteraturhistorie, som Sina og jeg i øjeblikket gør, så opdager man, hvor mange ting, man kommer til at tage stilling til, og hvor mange ting, man ikke kan få med. Og derfor er undertitlen til vores oplæg, Selektion og Konstruktion, for alle litteraturhistorier er konstruktioner, og alle kan per definition se anderledes ud, hvad de så også gør. Og det vil jeg prøve at føre ind i hele det teoretiske felt omkring, hvordan skriver man litteraturhistorier. Så vi starter med litteraturhistoriografien. Det vil altså sige de principielle teoretiske vinkler, man er nødt til at være bevidst om, når det er, man skriver. Derefter kigger vi så på, hvordan man kan konstruere ting. Vi kigger på, hvad der gør en tekst til en god tekst og giver den kvalitet. Så går vi over i didaktisk perspektiv og kigger på stilisering. Og endelig til sidst, så vil Sina tage igennem de didaktiske udfordringer, når man står ude i klasseværelset og alt for lidt tid til for mange. Det første problematik, det er jo, hvordan skriver man litteraturhistorie, og derfor er man nødt til at være bevidst om, at al litteratur har en historicitet. Det vil sige, at det er lavet på nogle betingelser, og disse betingelser for, hvordan man skriver litteratur, er det første refleksion, man vil gå ind i, og her trækker vi på Foucault og hans begreb om epistemer eller tænkesokler, det vil sige, hvordan er litteratur i stand til at formidle de erfaringer, som det nu gør på det tidspunkt. Her vil Foucault sige, at der er nogle overliggende betingelser, som er hinsides det enkelte individs rækkevidde. Derefter kigger vi så på, hvad er det for nogle principper, der gælder for litteraturhistorie. Det kalder vi konstitutive betingelser. Og endelig til sidst kigger vi på, hvad er det for nogle fremstillingsformer, som præger litteraturhistorier. Og her bliver man nødt til at træffe en række valg, som går helt ned i konstruktion af sætninger, og hvordan man linker informationer sammen. Så det er det, som er den overordnede vinkel ind i det, vi starter på, og vi gør det med David Perkins som indstigning. Perkins han siger, at man kan ikke skrive litteraturhistorier, men ikke desto mindre, så er det vigtigt at gøre det. Og det her paradoks åbner så hans bog, som handler om problematikken om at skrive litteraturhistorier. Og det andet, han siger, det er, at litteraturhistorie er narrativ, men modsat det narrativ, vi kender fra Aristoteles og den klassiske epik, så det er ikke underlagt et plot. Fiktion er underlagt plot, litteraturhistorie er underlagt kronologi, og dermed opstår der nogle fremstillingsmæssige problemstillinger, som vi vil adressere om lidt. Lad os tage et eksempel. Der er en tidligere statsminister, der hedder Lars Løkke. Han lavede for kort tid siden en bog, som hedder om de fleste og om det meste. Og denne her bog, den skildrer, hvordan lille Lars fra Græsted blev til store statsminister Lars, og i øvrigt gerne vil fortsætte med at være det. Når Lars skal fortælle sin historie, så vælger han begivenheder ud, som har gjort ham til den, han er, men han vælger også selektivt fremstilling, der skal understøtte det argument, han har, nemlig at hans diagnose af det sidste valg var den rigtige, og man skulle have fulgt hans kurs. Problemet, når man laver sådan en selektion, det er, at den skal valideres af læserne, og det vil sige, at man kan jo lave alle mulige konstruktioner, men det nytter ikke noget, hvis læserne ikke synes om den. Og her kunne man sætte spørgsmålet, det råd sig om Lars Lykkes konstruktion, så han fik ikke den validering, han ville have. Det her eksempel har vi taget ind, fordi vi gerne vil tale om en plot, men som er et begreb, der stammer fra Hayden White. Det handler om, at når man skriver historie, og hermed også litteraturhistorie, så vælger man selektivt begivenheder ud, fordi man gerne vil have et bestemt narrativ til at fungere, og fordi man har et argument, der skal passe ind i det her narrativ. Og det har vi således også gjort, ligesom alle andre, der har skrevet litteraturhistorie.
Til de konstitutive betingelser hører der, at man altid skriver ud fra sit eget tidsperspektiv. Og det vil sige, at vi forstår fortiden ud fra den tid, vi selv er barn af. Og det betyder, at der er voldsomme begrænsninger i vores perspektiv. Så vi selekterer, vi sorterer i antallet af tekster, og vi træffer valg. Og det betyder, at alle litteraturhistorier principielt kunne skrives forskelligt, hvad de så også er blevet. Og så er der en voldsom mængde af fravalg. Og det kender I alle sammen, fordi I står derude og ved, at siden man har skåret i undervisningstiden til de gymnasiale uddannelser i dansk, så har man problemer med at nå det. Men dengang jeg var gymnasielærer i 7 år, der havde vi også problemer med at nå det, til trods for, at vi havde væsentligt længere tid, end man har nu. Og til trods for, at vi havde Falkenstjerne i kælderen og alle de gode tekster, så nåede vi også kun en my af det vigtige. Så er der en anden væsentlig ting, det er, hvem putter penge i foretagendet. Og det vil sige, hvem skal læse bogen, hvorfor et forlag adresserer det, hvorfor en kalkyle ligger der bag. Det vil sige, man kan altså ikke bare skrive en litteraturhistorie, der er så lang, som man nu selv synes, den skal være. Og man kan heller ikke formidle den på den måde, man selv synes, at den skal formidles. Man er nødt til at tage hensyn til funktionsprincippet, nemlig hvem skal læse den, og hvad skal de bruge det til. Så der er altså stor forskel på, om man skriver forskning, eller man skriver formidling til undervisning. Endelig til sidst er der en masse variable, man kan undersøge eller skrive litteraturhistorie ud fra, og det er for eksempel nationalitet. Brandes vælger for eksempel at skrive europæisk litteraturhistorie, hvor Wilhelm Andersen vælger at skrive national litteraturhistorie. Man kan vælge at skrive ud fra genre, som Peter Nyord har gjort. Man kan skrive ud fra køn, som Pil Dallop og andre har gjort, og man kan skrive ud fra etnicitet og socialhistorie og forfatterbiografier eller steder og utallige andre variable. Så der er altså masser af muligheder, når det gælder om, hvordan kan man kontekstualisere den historie, man vil fortælle. Vi har lige 5 eksempler her. I kan se, at Bille Skov Jansens blå litteraturhistorie, som jo er på mange måder en rigtig god bog, er meget fokuseret på forfatterskabslæsning og det biografiske. Fjords grønne litteraturhistorie er meget fokuseret på marxistisk konstruktion af socialhistorie, hvor det er, at korn- og kaffepriser påvirker litteraturens formdannelse i forskellige perioder. Pil Dallop er den, der har lavet det største empiriske forskningsprojekt omkring middelalder og renaissance. Det har så den konsekvens, at hun nok aldrig bliver færdig, men holder i renaissancen. Men til gengæld stor respekt for den tid, der er tilbragt på Det Kongelige Bibliotek. Jeg skal ikke 2000, og det blev, at den ville 2 ting. Så i efterskriftet, der er meget langt, har vi en periodegennemgang, og så har vi forfatterbiografier, der er skrevet af meget forskellige stemmer, og det betyder, at det bliver et meget uhomogent værk. Og endelig er der Danmarks længste referatstil, Claus P. Mortensens litteraturhistorie, og det er ikke mig, der har fundet på at kalde det Danmarks længste referatstil, det er Kristi Dagblad, der i deres anmeldelse skrev, at det var et helt utroligt lange referater af hvad som helst, der kom med i de her bind. I øvrigt er det en glimrende litteraturhistorie på nogle stræk, og på andre stræk mindre fantastisk. Hvis man vælger, at kønnet skal være styrende, så vil man få øje på en masse mellemforfattere, der bliver miskrediteret, og det har Pil Dallop jo gjort i sin forskning med det moderne gennembruds kvinder. Senere har der været den nordiske litteraturhistorie for kvinder. Der har været romantikkens forfatterinder, som også er en super god bog, og så endelig har vi jo også Hans Otto Jørgensen, der har skrevet Horten. Og problemet ved at rehabilitere forskellige mellemstore forfattere, det er, at de kommer til at se ret store ud i forhold til omgivelserne. Og dermed laver man en skævridning, som til gengæld har en kønspolitisk agenda, hvad der kan være meget legitimt. Men til gengæld så bliver man nødt til at leve med, at nogle forfattere er store, som Alperne og Stillehavet. Og det er jo en formulering, jeg holder meget af, som Pil Dallop lavede, da hun fik overrettet sit festskrift. Så sagde hun, at nogle forfattere er ubetinget store, ligesom Alperne og Stillehavet er ubetinget store. Dem kan man ikke komme udenom, og så nævner hun så H.C. Andersen. Men når vi er nede i anden række, så går det virkelig op og ned i showbiz, og der kan man se, at de litterære aktiekurser, de falder og stiger, og er meget labile. Så i øjeblikket er Dan Turells og Tove Ditlevsens aktier i voldsom stigning, mens Panduro og Kampmann ligger med meget røde tal på bundlinjen. I folkeskolen ryger Martin A. Hansen og Rifbjerg ud af kanonen, uden at nogen bliver spurgt. Det bliver lavet af en lille skrivebordsgruppe, som bare beslutter, at dem skal vi så ikke læse mere, men Tove Ditlevsen og Nordmann i stedet for virkelig vilkårlig beslutning på et stort undervisningsfelt vegne. Så det er meget labilt, hvilke forfattere der er inde og ude, og hvordan de holder.
Anne-Marie Meyer har lavet en meget ambitiøs litteraturhistorie, hvor hun bruger stedet som styrende. Og det er meget forfriskende at se litteraturhistorien på en anden måde, men når man kigger på diagrammet, I kan se her, så holder hun alligevel fast i de fuldstændig traditionelle periodeinddelinger, undtagen det formelle gennembrud, som så er hendes egen opfindelse fra 1965 og frem. Det, som er mindre fantastisk, det er de steder, der bliver koblet på. Fordi de her steder bliver også fortegnende i forhold til en masse litteratur, der skriver. For eksempel ved de islandske sager er folkeviser passet dårligt med katedralen. Og på samme måde kan man sige, at internettet spiller ikke nogen væsentlig rolle for 70'erne og 80'ernes litteratur. Det er først i 1995 og 97, at afsnit P og øverste kirurgiske kommer på og bruger internettet som et websted. Så man kan se, at her er der altså nogle problematikker, som bliver en anden karakter. Men det forfriskende er at se litteraturen fra et nyt sted og kigge på, hvordan stedet bliver gengivet mimetisk i de enkelte tekster. Det kan bestemt noget. Man kan også vælge at have begivenheden som styrende, og det har Information gjort i en meget sjov projekt, de kørte her i 2020, hvor de tog et år ad gangen og lavede en stor artikel til deres tillæg, og senere udkom projektet så i bogform. Ulempen ved dette valg åbenbart sig, fordi Katrine Marie Guldager skrev et debatindlæg i Information, hvor hun var voldsomt irriteret over, at alle mainstream-forfatterne stort set var udladt i den her fremstilling. Og heriblandt hende selv og hendes Køge, Sexbinds værk. Og det er jo et valg, man igen træffer. Her bliver det avantgarden, der kommer i fokus, og andet bliver udladt. Og det giver selvfølgelig en anden type skævridning, end køn og sted gør. Endelig kan man gå virkelig radikalt til værks og skrive litteraturhistorie, hvor man bare vælger at give et årstal. Anne-Marie Meyer har lavet Galleri 66, og Martin Særlang har lavet en bog om 1914, og Florian Illich har lavet en om 1913. Det kan helt afgjort noget, men det fortegner jo så en masse andet, fordi man vælger at lade dette år være stedet, hvorfra at al bevægelse løber. Hvad har vi så gjort? Ja, vi har gjort, som jeg sagde i starten, det at vi har valgt at operere med en tænkning fra Foucault og til dels Thomas Kuhn, om at man i perioder kun kan tænke på nogle bestemte måder og i nogle bestemte formationer. Og det vil sige, at vi har valgt at lade epistemet være styrende og delt den litterære historie fra vikingetiden frem til i dag op i nogle perioder, som er relativt enkle at operere med. Og så har vi sagt, hvad er karakteristisk inde i de her perioder? Hvordan konstruerer man verden? Hvordan konstruerer man litteratur? Hvordan konstruerer man forståelsen af, hvad det vil sige at være menneske i verden? Og I kan se i vores model her, at vi opererer med forskellige forhold mellem menneske og kosmos eller verden. Når vi kommer op til vores egen tid, så bliver vi nødt til at sige, at inden for det moderne og modernismerne bliver vi nødt til at dele op i nogle mindre enheder, for ellers så bliver det noget rod og uoverskueligt. Her kan I se, at vi har delt moderniteten op i tre stræk. Det moderne, sjælige og folkelige gennembrud med mellemkrigstiden, og så perioden fra 1960 til 90. Og det er jo fordi, der ikke er én modernisme, men mange. Og det kan man jo se i Per E. Sørensens bog med modernismens ansigter og i Aalborgskolens bog om modernismens historie. Så modernisme er altså et egenskab, der er nede i det enkelte værk, og den kan udføres på forskellige måder. Men den har de to ting, der konstituerer den, at den har et epokalt element, nemlig at man forholder sig til kontingenserfaringer og meningstab, og på den anden side et modalitetsmæssigt aspekt, nemlig at mimesis bliver destabiliseret, og tegnene holder op med at repræsentere et til et. Tegnene begynder at leve deres eget liv. Hvordan de to ting konstitueres i den enkelte tekst, kan gøres på 117 forskellige måder, og det vil sige, at der findes ikke én, men mange modernismer. Og man kan altså således ikke manipulere en eller anden bestemt modernisme til at være den rigtige modernisme, selvom at en del har forsøgt. Så er der en problematik, som mange lærere opererer med, og som er hadet af mange, men elsket af flere. Og det her er at sige, at vi opererer med et pendul til at forstå, hvordan verden er skruet sammen. Så først har vi romantikken, som er meget indadvendt og søgende i forhold til det sjælige. Så kommer det moderne gennembrud, der er meget udadvendt og samfundsrettet. Så kommer symbolismen, der er indadvendt og søgende. Og så kommer det folkelige gennembrud, der er udadvendt. Og så videre og så videre.
Problemet ved at gøre det på denne her måde, det er, at så er der en masse forfattere, der i virkeligheden skriver videre, selvom de sagde, som en konstruktion, som Per har. Og det betyder, at man kommer til at lave en 10-års logik, som kan være uhensigtsmæssig, eller i det her tilfælde er det sådan en 20-30-års logik, som kan være uhensigtsmæssigt. Men til gengæld kan den noget didaktisk. Og det vil sige, at det giver mening for eleverne at vide, at oplysningstiden er præget af en bestemt forståelse af mennesket, og at det mekaniske verdensbillede er i centrum med Newtons mekanik og med opfindelsen af dampmaskinen, og det er vigtigt at forstå, at Danmark ikke er en nationalstat, men et imperium i 1700-tallet. Og på samme måde, romantikken her er det organismen og menneskets sammenhæng med alt, der er i centrum, og her får vi en national konstruktion af det danske. Og når vi er over i det moderne gennembrud, så ser vi globaliseringen. Vi kan se, at selv i en tekst som ved vejen, der kommer toget rullende ind med moderniteten, og det vil sige, at pludselig ser man alle de skæbner, der er på landet med modernitetens øjne, og ser, at deres liv er styret af nogle processer og nogle arv- og miljømekanismer, som de ikke selv er herover. Vi er her kun for forplantningen, som det så smukt hedder i ved vejen, et ret fint darwinistisk statement. En anden risiko eller fælde eller forståelseshorisont er at bruge en klassisk aktentmodel, når man skal fortælle om en generation, og den er blevet brugt rigtig mange gange. Så hvis vi har en ny generation, der gerne vil frem og erobre dagsordenen, så skal de skubbe den gamle generation væk, der før har været dyrket, og så skal de have støtte af nogle bestemte anmeldere eller nogle bestemte personligheder. Det moderne gennembrud har Georg Brandes som bannerfører. Rifbjerg-generationen har Torben Brostrøm, der døde i sidste uge som bannerfører, og Lars Bukdal har ført 90'er-generationen frem på denne måde. Og på den måde så gælder det om at opnå plads i offentligheden, anerkendelse, priser, legat og Statens Kunstfond. Og det vil sige, at det her det er en kamp om både opmærksomhed og penge og prestige og forlag og alt muligt andet. Denne her konstruktion har også sine fordele og ulemper, kan man sige. Men den er meget brugt, når vi skal få frem, hvem er det, der fører en generation frem. Så skal vi have Steffens frem i romantikken og Brandes frem, når der er via de moderne gennembrud osv. En problematik knytter sig så til, hvad for nogle tekster skal vi vælge. Og her har vi kigget tilbage i de tre store kanonrapporter, der har været siden 1994. Men i den første kanonrapport, som blev lavet under Bertel Haarder, sad der nogle virkelig kompetente folk i udvalget, og de nåede frem til de her kriterier. Nemlig at man både må kigge på tekstens kvalitet i sig selv, nemlig væsenskriteriet, at teksten på en gang er både enkel og kompleks og rækker ud over sin tid, og kalder på flere typer læsninger, og så funktionskriterier, hvordan fungerer den ude i klasseværelset, og hvordan fungerer den i offentligheden, og hvordan fungerer den i forhold til at inspirere nye forfattere. Begge kriterier er meget væsentlige, når vi skal forstå, hvad gør en tekst til en god og relevant tekst, og hvad gør den overlever i den darwinistiske kamp om litteraturhistorien. Wolfgang Klafki, der er en tysk pædagog og teoretiker, har lavet nogle kriterier for, hvad der gør en god eller en tekst god i undervisningen. Og de passer meget fint med det, Signe og jeg tænker, nemlig at teksten skal kunne give mening i nutiden. Det må være kriterie nummer et. Men på den anden side skal den også være periodetypisk, og det vil sige, at vi er også nødt til at have nogle tekster, der afspejler romantikkens paradigme, så vi læser Guldhornene, selvom det ikke er en fantastisk god tekst, så læser vi den bare alligevel. Teksterne må meget gerne have eksistentiel betydning, og det vil sige, at eleverne også kan se deres liv spejlet i den, og at man kan forholde sig til de valg, der bliver truffet, hvad enten man er hosekrammerens datter, eller man er med i Gammel Gladens Vind. Tematisk relevans betyder, at læreren kan gruppere tekster og få dem til at give mening ind i nogle sammenhænge, man opbygger. Tilgængelighed spiller en voldsom væsentlig rolle i forhold til gloser, og det gør genren også. Nogle genrer er vanskelige for eleverne, andre genrer er nemme, fordi de kender genreskemaet og de formater, som teksttypen har. Og endelig så er det vigtigste kriterie, at alle fungerer i undervisningen. Og her har alle lærere en tavs viden om, at denne tekst virker i undervisningen, fordi at når jeg gør de greb med den, så fungerer det. Og det er måske det allervigtigste kriterium, når man har undervist i mere end et år, det er, at man ved, hvad der virker. Kigger vi lige med helikopterblikket på, hvad er det for nogle greb, vi har, ja, så er der jo almindidaktik og fagdidaktik, som er to forskellige måder at gå til litteraturen på. Almindidaktik kunne for eksempel være, at man lod eleverne lave nogle C-øvelser,
Og det kunne man jo gøre i alle fag, så det er jo ikke specifikt dansk fagligt. Fagdidaktisk handler om, at vi kigger specifikt på, hvad er det, vi gør i dansk, hvorfor nogle didaktiske valg træffer vi herunder litteraturpædagogisk. Og her bliver vi for det første nødt til at kunne svare på spørgsmålet, hvorfor skal vi undervise i litteratur? Og for det andet, hvorfor skal vi undervise i ældre litteratur? Didaktisk, der handler det jo om, hvordan tilrettelægger man og praktiserer man undervisning i klasseværelset. Og her er der også en masse udfordringer omkring, hvordan man tilrettelægger undervisningen. Og nogle af de nye kandidater, der havde taget pædagogikum, de vil gå med FEMME-modellen eller andre modeller, så vil de bruge dem i starten, til de er trygge nok til at klare sig uden den slags krykker. Litteraturmetodik handler om, hvordan skal vi læse tekster, og her er der voldsomt arsenal af metoder, der er færdige analysemodeller, der er portaler, der leverer plug-and-play-pakker, og her gælder det som lærer om, at man kan vælge fra og remediere og redidaktisere, så man laver det setup, der passer med de børn, man nu konkret skal undervise. Når jeg underviser lærerstuderende, siger jeg til dem, at I skal kunne svare på spørgsmålet, hvorfor skal vi læse det her gamle lort? Hvis I ikke kan det, så nytter det ikke noget, I stiller op ude i folkeskolen. Og jeg vil sige, at det gælder også gymnasielærer. Jeg har selv været gymnasielærer i 7 år, og jeg har også fået spørgsmålet, hvorfor skal vi læse det her gamle lort? Og øverst kan I jo se, at Søren Kassebjerg, der er fra Berlingske Tidende, har lavet denne her overvejelse om, at det ikke nytter noget at læse ældre litteratur. De er kihoste fremkaldende per definition. Derimod så har Svend Brinkmann til åbningen af Bogforum i 2017 lavet nogle ret fede formuleringer om, hvorfor vi læser litteratur, og I kan forfølge linket, som I kan se. Det vil blive aktivt, når vi lægger vores præsentation ud, så vi ikke kunne gå ind og læse hans tale fra Bogforums åbning i 2017. Når vi læser litteratur, må vi kigge på 3 faser. Der er en førfase, en underfase og en efterfase. Og førfasen drejer sig i høj grad om at opbygge et stilas. Indefasen eller underfasen handler om at arbejde analytisk med teksten, og efterfasen handler om at sætte teksten i kontekst. Det vigtigste her er stilisering, og i dag har man brug for mere stilisering, end man har haft før, fordi det dannelsestab, som samfundet har gennemgået, har også ramt eleverne. Og det vil sige, at der er voldsomt mange ting, de ikke ved, og som læreren tror, de ved. Og det betyder, at man bliver nødt til at være ret stram med, hvad skal eleverne vide, og også reducere deres frihedsgrader, og også markere, hvad der er svært at kunne løse frustrationskontrollen. Og allervigtigst, det er, at læreren selv kan det, man siger. Så hvis læreren kan vise, hvordan man gør, så kan eleverne også forstå, okay, det er en vej ind i at arbejde med en tekst. Her er en stiliseringsmodel, som vi ikke vil gennemgå, men her kan I se, at der ligger stilisering på alle niveauer her. Så man kan stilisere periode, forfatterskab, genre, scenarier, syntaktiske og glosemæssige ting. Det sidste vil især være relevant i ældre litteratur fra 1700-tallet, og før vil der være voldsomt meget brug for det. Når vi læser guldhornene, så gør vi det for at krydse af i periodeskemaet, men ikke fordi eleverne eksistentielt får en stor oplevelse af guldhornene. Og det vil sige, at her arbejder vi med en historisk kontekst, som vi bruger til at arkivere guldhornene. Vi arkiverer den under romantikken. Og det er ret fint, fordi at så får vi tydeliggjort nogle romantiske træk i teksten. Derimod, hvis vi aktualiserer, så begynder vi at kigge på tekster og siger, når I læser Overstrup og ser på hans forgængelighedsmotiv, kan I se jer selv i at læse et digt som angst. Og det vil sige, så begynder vi at anvende en gammel tekst til et aktualiserende perspektiv. Begge dele er nødvendige, begge dele er legitime, begge dele kan foregå i samme klasselokale, men læreren skal vide, hvornår man trykker på hvilken knap. Hvornår arkiverer vi, og hvornår aktualiserer vi. Til sidst kommer der noget om metodeproblematikker. I dag er vi i den fase, som hedder postkritikken inden for forskellige metodiske retninger, eller vi er i et område, som hedder after theory, som Terry Eagleton har kaldt det. Det vil sige, at der er ingen metoder, der kan rydde bordet. Den sidste metode, der kunne rydde bordet, var dekonstruktionen, som ikke havde nogen som helst betydning i gymnasiet, men kunne rydde universitetsbordet i en 10 års tid. Og tidligere har vi haft marxismen og andre retninger, der også har kunne rydde bordet, og nykritikken har grundlæggende ryddet bordet i de sidste 60 år rundt omkring. Rita Felski har lavet en rigtig god bog, der handler om at kigge på de her metoder, hvor der hun forholder sig kritisk til dem, og det hedder Limits of Critique, hendes bog, som er den nyeste, hun har skrevet. Og her i peger hun på mistankens hermeneutik.
at bag der mange store metoder, for eksempel ideologikritik og dekonstruktion, der ligger der en mistanke om, at teksten lyver. Og det vil sige, at ideologikritikken vil vi se, at tekster har falsk ideologi. I dekonstruktionen vil vi se, at de polariteter, teksten bygger op, er meget vesterlandske og præget af nogle bestemte køns- og andre normmæssige konstruktioner. Og dem prøver man så at løsne op eller dekonstruere. Det mener Fælleskjær er en dårlig idé, at hvis vi går til litteraturen for at afsløre, at den lyver, så har vi ligesom lavet en kortslutning for al litteratur lyver, det er nemlig fiktion. Så i stedet for skal vi kigge på, hvad bruger vi litteratur til? Hvad gør den ved os? Hvor flytter den os hen? Og det er den bevægelse, der er gang i dag, og det er også en bevægelse, som kan flyttes ud i klasserummet. Og det vil sige, hvad gør litteraturen ved os? Det er i virkeligheden et af de vigtigste spørgsmål. Så hvad skal vi undgå? Vi skal undgå et skolerigt i nykritiske modeller. Vi skal undgå, at vi havner i ren impressionisme, fordi det er også et sted, vi har været før, og det vil sige, at alt er ikke lige godt. Der er faktisk forskel på dårlige og gode læsninger stadigvæk. Så det er nødvendigt, at vi bruger de nykritiske begreber, men vi må løsne op for den stramme struktur i nykritikken. Det er også vigtigt at undgå, at lærerne hele tiden styrer kommunikationen igennem en IRF-struktur, det vil sige, at lærerne initierer, eleverne svarer, og læreren giver feedback. Det kører også træt, hvis det er, at man kører lærerstyret på den måde. Så det korte og lange, det er, at man skal variere didaktiske tilgange og måder at angribe tekster på, og så skal man give plads til læserne, og så skal man hele tiden huske, hvorfor er det, vi læser litteratur? Hvad er det, det kan? Hvad gør det ved os? Hvis man glemmer det, så glemmer man også gymnasiets dannelsesopgave. Og det er at flytte eleverne og flytte dem nogle nye steder hen. Den store faldgruppe hedder fradækning. Det vil sige, at i stedet for at fordybe os, så begynder vi at lave aktiviteter, der i virkeligheden ikke har noget med den oprindelige tekst at gøre. Så underviser vi i virkeligheden eleverne i creative writing, eller de laver spændende multimodale produktioner eller podcast, men i virkeligheden så arbejder de ikke med den primære tekst. Det fænomen kalder vi fradækning, og det er ikke en god idé. Så vi må finde en balance mellem fradækning og fordybning. Og det vil sige, at vi skal også sørge for, at vi stadigvæk understøtter, at eleverne får en dybere forståelse og glæde over litteratur. Og det er et dilemma, som alle lærere står i, fordi fradækning fungerer virkelig godt, så bliver der højt aktivitetsniveau. Eleverne synes, det er virkelig fedt, men bagefter kan vi spørge om, hvad lærte de? Og det vil sige, at vi er også nødt til ikke bare at spørge, hvad har I lavet, når I kommer hjem fra skole? Vi må spørge, hvad har I lært? Og det skal lærerne altså også kunne stille sig selv det spørgsmål. Og derfor er det meget heldigt, at jeg har Signe ved siden af, fordi at det er noget, hun er ekspert i. Og Signe, vil du ikke tage over herfra? Jo, det vil jeg gerne. Jeg tror, det første, jeg vil sige, vil i virkeligheden være et ekko af meget af det, du har sagt, fordi jeg synes, det at undervise i litteraturhistorie eller litteratur, det er lidt ligesom at være ombord på Titanic. Det går meget godt, og mestre spiller, men vi ånder et isbjerg forude. Og det er jo den der udfordring, at elevernes videns- og erfaringsverden og deres sprog, deres ordforråd, er ret langt fra de tekster, de skal læse i dansk. Så hvordan får man det til at nå sammen? Hvordan rammer man dem? Hvordan rammer man det hele menneske? Hvordan får man litteraturens figurer og litteraturens stemmer til at tale ind? Fordi hvis ikke den rammer eleverne, så er den sådan set ikke rigtig noget værd, ud over at vi kan arkivere og sætte et flueben. Men det der med at tage udgangspunkt i det helt genkendelige, og det samtidig også det fremmedpsykiske, og få det til at balancere, det vil jeg prøve at give nogle bud. Det er sådan et forsøg på at vise, hvordan nogle kreative tilgange til litteraturhistorisk læsning kan forhåbentlig uddybe og give en oplevelse. Fordi mine elever, de skriver mange, eller de analyserer, de skriver pæne noter i fælles stok og sådan noget. Men det her med at arbejde med det kreative kroppen, det vil jeg prøve at uddybe nu. Og jeg prøvede egentlig bare at stille det der ganske korte spørgsmål. Hvad er et menneske? Altså i forhold til også de her tænkesokler i de forskellige perioder, som du har snakket om, Johannes. Og jeg startede med at kigge på romantikken her, fordi der har jeg arbejdet med den unge verdens lidelser, og her var det mit benspænd for mig selv, at der ikke skulle være analyse, det skulle være rent kreativ arbejde med teksten. Men eleverne fik altså det, fik at vide, at de skulle læse uddragene, og de skulle understrege, de skulle finde nogle nøglecitater i teksten. Så på den måde havde de arbejdet med teksten.
Og så er der nogle eksempler her på, hvordan de så har været ude, og først sender vi værter på sociale medier, og der kan vi se, at her han er på Instagram, og det er han jo, kan man se, meget befinder han sig godt med. Han skriver i sin opdatering, jeg har allerede grædt mange tårer, jeg drikker min kaffe og læser min Homer, hashtag følsom hjerte, hashtag smuk eftermiddag, hashtag savner skoven. Og han har sin gode ven, Vilhelm, som liker, han har ikke så mange følgere endnu, men det skal nok komme, for han er rigtig god til det her, og her er her et skovbillede osv. Han er rigtig god til at være på sociale medier. Så var der nogle andre elever, som fik som opgave at skrive nyhedsartikler, og de har her en opdateret værter, som er blevet træt af Aarhus Midtby, røg og støj og møg, og han tager ud i naturen og siger, at byen er ikke særlig tiltalende, men omegnen er ubeskriveligt skøn. Og det er jo direkte taget fra romanen, så citaterne indgår i den her nyhedsartikel, fordi han optræder som erfaringskilde i artiklen. Så var der nogle drenge, der blev sendt ned i gården, og de skulle så være værter. De fik en kan kaffe og iliaden med og noget tegnepapir, og så kunne de sidde og øve sig på at være værter. Og så kom klassen så ud her, og de sidder her, og så kommer vi så ud, og de andre elever kan jo spørge, værter, hvad laver du herude? Hvorfor du taget herud? Og hvad er det med dig og Lotte? Og er du ikke bange for at droppe ud af din uddannelse? Og sådan noget. Og det kunne de faktisk svare meget romantisk og fint på, fordi de ligesom havde sat sig ind i den her karakter. Så man kan sige, her får vi jo inkarneret, kan man sige, romantikeren, som er frihedssøgende. Han søger ud i naturen. Han udfolder sig som kunstner, og han dyrker de store følelser. Så der kan man sige, jamen, hvad er et menneske? Jamen, det er den her romantiker, og han er så i øvrigt fremragende også til at iscenesætte sig selv. Den næste periode, som hedder Det Lange, Det Moderne Sjæle og Folkelige Gennembrud, der er så taget et eksempel her med Kongens Fald. Det er jo en svær roman, men man kommer jo langt med A3 papir og nogle gode farveblyanter, vil jeg sige. Så her har vi en efterlysning af Mikkel Thøgersen. Han er rødhåret, han har røde bukser, han er morder, han er voldtægtsforbryder. Men eleven har så også skrevet ord på som dyster og vælsindet og benægtende. Det er så deres egne ord, som de bruger til at karakterisere den her figur ud fra teksten. Så var nogle piger, der skulle lave et oplæg om kvinderne i Kongens Fald, og de var sådan lidt hemmelighedsfulde. Så da de så kom med deres slideshow, så på et tidspunkt så kom det her slide, hvor de havde lavet en sang på melodien Marie Høn, evig glad, 15 strofer om kvinderne i Kongens Fald. Og jeg synes, det er meget rørende, fordi de har dem faktisk med alle sammen, og de bruger også teksten til at skrive om jødepigen Susanna, der bærer sten af by, og Anne Mette, som tror, at Mikkel er god, selvom han ender med at voldtage hende, og Ide, som er ussel og stum og fylder ved spillemanden. Og de konkluderer jo, at jamen, kvinderne har ingen stemme i romanen, og at de har heller ikke nogen rettigheder. Så det er sådan meget woke læsning, sådan en feministisk litteraturkritik, de bedriver her i sangen. Så man kan sige, jamen, hvis man ser, hvad et menneske her, jamen, det er jo afsløret som noget mere forrevet. Det er den restløse, søgende mand. Det er kvinderne, som også går ind i kønskampen. Så den her tilværelseskamp er frem i romanen, og den får de sådan også vist, kan man sige, i deres arbejde. Så er der mellemkrigstiden, og fra mellemkrigstid til efterkrigstid. Og det er jo krig. Det er jo det her ekstreme meningstab på grund af krigene. Og jeg synes altid, man skal bruge Tristan Tzars datter, opskrift, tage deres avis og tage en saks, og så klipper man og klister, og det er jo rigtig hyggeligt at sidde og lave de her datadigte, som jo er bevidst meningsløs kunst, men under arbejdet kommer jo det der spørgsmål, hvordan kan man, kan man undgå mening? Og der er jo et lille farvel nede i højre hjørne, så der opstår alligevel en form for figurdigt, og man kan sige, jamen hvad er mennesket her? Jamen det er jo afsløret, det er noget, som eksisterer på trods, og man kan sige med Malinowski, at kødet klynger sig, eller det klynger sig til sit kød. Så det er sådan karakteristisk for den her turbulente, kaotiske periode. Så er vi fremme ved modernisme og virkelighed, 60'erne, og her bliver pigerne, de får lov til at vælge mellem kreative og analytiske opgaver, men drengene, de skal
de skal dramatisere et uddrag af Peter Sebergs Hullet, eller de skal, eller hele teksten. Og her er de så i gang med Graves, eller Graves, han hunser med den, og de knokler løs. Og det er jo meget sjovt, fordi i slutningen står der, at de skal grave helt ned til kineserne, og der kan vi jo se, hvordan Seberg kommer ind på det her virkelighedsproblem og forholdet mellem sprog og virkelighed og tvetydigheden i sproget. På et tidspunkt der havde vi en kinesisk dreng i klassen, han måtte jo så lægge krop til, at der står i teksten, I skal grave til, I rammer den første kineser fod. Og det blev så ham, der måtte lægge fod til det. Så man kan sige, jamen i 60'erne er mennesket, hvad er det? Jamen det er jo kommet sådan lidt bjerget i the welfare samfund, altså nogenlunde stabil økonomisk, social sikkerhed, men alligevel har man absurditeten, og måske accepterer man absurditeten, men man har stadigvæk den her kamp, meningskamp. Jeg vil også sige noget om det senmoderne, men det kommer lige lidt som det allersidste, men jeg vil lige reklamere lidt for Litteraturens Huse, som jo Litteraturens Veje også knytter noget andet til, fordi der har vi nogle forløb. Jeg vil bare lige nævne, at mange af de her forløb har faktisk nogle linjer til litteraturhistorien også, eller gennem litteraturhistorien. Og jeg vil bare lige nævne tre af dem her, med nogle imperativer, og jeg fandt 20 plus imperativer, man kan sige, gør dit og gør dat. Så det er jo den her lidt den aktivistiske tilgang til litteraturen. Først, lyt, syng, dans, skriv. Jeg synes, mundtligheden nogle gange lider lidt skibbrud i undervisningen. Man skal virkelig bruge det der med mundtligheden. Det er fedt at synge, det er fedt at danse. Her har vi Jakob Svettenhøjser, som taler om lyd og litteratur. Og det der med at bruge det musiske forhold mellem lyd og betydning og den menneskelige stemme, det er rigtig vigtigt. Og sjovt også. Og så skal man jo altid walk and talk. Og det er jo det tredje fase, kan man sige, når man bearbejder og perspektiverer teksten. Her har vi så eksempel med Nora og Nora, forskellige former for skam. Og det er så, jeg kan godt lide de her små videoer med Carsten Stage, hvor han ud fra tv-serien og også med link til litteraturen, taler om skam ud fra forskellige former for skam. Og så på både positive og negative former. Så at gå ud til havnen eller ud på gaden og tale om de her forskellige former for skam, hvad siger de os i dag? Hvor finder vi dem? Hvor finder vi dem i litteraturen? Hvor finder vi dem i vores eget liv? Det er virkelig noget, der siger eleverne noget. Det kan måske ikke undre så meget. Og det sidste, det er spil rollen, rollespil. Det er jo også altid godt. Det er godt i forhold til folkeviser, i sagaer, simpelthen levende gøre de her roller. Og jeg har en forløb med antropocæne natur, hvor Kasper Colin Nielsen er med i nogle interviews omkring det antropocæne. Og der havde jeg, og det, nu er vi fremme ved det senmoderne, fordi vi kom tilbage, tredjegerne kom tilbage i foråret, der skulle de sidde fordelt forskellige rum med 2 meter imellem, og det var en fuldstændig absurd situation. Så skulle vi læse Holger Ravns De Ansatte her. Og så fandt jeg ud, jamen du godeste, det er jo bare at give dem hver en stemme. Det er sådan en vidneudsagn. Så hver elev fik en stemme, som de skulle repræsentere. Og så sendte vi rumskibene R21 og R22 ud i fremtiden, og så sad de der. Og der var sådan en interviewer, som så spurgte dem ud, lavede nogle spørgsmål til dem og stillede spørgsmål. Og pludselig så er der en pige, en meget dygtig pige, hun siger, jeg kan næsten ikke huske noget mere. Jeg blev sådan lige lidt bekymret, og så gik det over for mig, det er jo bare en replik fra bogen. Fordi man kunne bare se på den der tavse viden, kropslige, mentale fornemmelse af, jeg kan ikke huske noget mere, erindringen er tabt. Og det er jo så det, hvor vi er i dag. Hvad er vi i dag som mennesker? Vi er ved at blive afviklet i vores version 1. Vi er måske mennesker, eller menneskelignende, vi er cyborgs, vi er måske ved at blive til robotter. Vi har styr på mange ting, samtidig er vi også meget skrøbelige, meget magtesløse, og det bliver tydeligere. Så man kan sige, at hvis eleven kan få den der fornemmelse af, jamen, hvad er vi, når vi ikke kan huske noget mere? Få det ind under huden og få den der fornemmelse af, at erindring betyder noget, historie betyder noget, og forhåbentlig også, at litteratur og historie betyder noget. Og det er jo så vores Sisyfos arbejde, eller det hul, vi skal grave som lærer, og få eleverne til at både mærke det på egen krop. Jeg vil våge den påstand, at det med at arbejde med det kreative og det kropslige og de lidt syrede tilgange en gang imellem, det er godt, fordi det sætter både litteraturen fri, og det sætter læserne fri, og tro på, at eleverne faktisk husker noget, fordi det gør de også både kropsligt og mentalt. Ja, det var vist lige det.
spændende og eksemplarisk, som I har overholdt tiden. Jeg kan sige, at det er 40 minutter og 52, så det er jo de 30-10, det passer jo perfekt. Og jer, der har lyttet med, I kan jo endelig stille spørgsmål af enhver art i chatten fortsat, som jeg vil prøve at holde øje med her. Indtil nu er der ikke været så mange spørgsmål, men der er et spørgsmål her, der lyder med, hvad der er blevet af postmodernismen, som vi var så optaget af, da jeg læste på Silkeborg Seminarium i 98-00. Jeg arbejdede blandt andet med Skelettet på jul af Lou Jensen, hvor vi snakkede postmodernisme. Har man helt droppet den betegnelse af, eller mener man slet ikke, at den har fundet sted? Postmodernismen er et begreb, som man ikke kan komme uden om, fordi det er så kæmpestort i den angelsaksiske verden, og det vil sige, åbner man teoretiske bøger fra USA og England, så bruger de postmoderne i den betydning, som vi i dag vil kalde senmoderne. Går vi til arkitektur og kunsthistorien, så er det postmoderne en væsentlig strømning, som man stadig kan se, når det er, man færdes i Aarhus eller i andre steder, så findes der postmoderne byggerier. Så det korte lange, det er, at det postmoderne er en tilstand, som Lyotard skriver om i sin bog fra 1979, Viden og det postmoderne samfund, hedder den på dansk i en lidt akavet oversættelse. Så det har været der. Problemstillingen omkring det postmoderne og den side af det postmoderne, som var det eklektiske, altså man tog med arme og ben fra traditionen, dør ud i slutningen af 90'erne. Og så er det ligesom ikke sjovt mere på den måde, og så kommer der en masse andre strømninger, der tager over, blandt andet fenomenologi og andre strømninger. Så når vi kigger på Lou Jensen og Skelettet på jul, som er en glimrende bog, der er iscenesætter Orfeus-myten, og hvor det handler om at hente hundens døde sjæl fra underverdenen, så er det et godt eksempel på noget, der leger med postmoderne skabeloner, samtidig med, at romanens form er det store epos, det vil sige, at vi drager fra en lang forhindringsfyldt rejse fra A til B for at finde den tabte sjæl og få den med hjem til sidst, ligesom Orfeus kikser i den klassiske myte. Ikke? Så man kan sagtens læse litteratur med det perspektiv, men når man kigger på den litteratur, der skrives lige nu, så kommer man ikke meget langt med at tage den postmoderne værktøjskasse op. Så vi er nødt til at se på andre måder at fremstille de periodesokler, vi arbejder med også. Og jeg ved ikke, Signe, hvordan du har det med det postmoderne gymnasiet. Godt nok, det er jo pinligt spørgsmål, fordi det er faktisk ikke noget, der fylder ret meget i min undervisning. Der har nok i virkeligheden heller ikke gjort det så meget. Altså, der har været en periode, men jeg synes faktisk, at begrebet det senmoderne, som nu er den sidste store sokkel, giver mening også, selvom det sådan er et sociologisk begreb, men det giver også mening i forhold til at samle den nyere litteratur på et bredere fundament, kan man sige. Ja, det er vel i det hele taget været jeres opgave eller jeres forsøg at prøve at samle nogle litteraturhistorien i nogle større perioder, ikke? Ja. Fordi at dels det skulle være kort eller relativt kort litteraturhistorie, men det har jo også vist sig, at det har givet nogle fordele eller nogle beriget. Altså, kan I sige noget om det? Altså, hvordan de har været at arbejde med de her brede tænkesokler? Hvad nyt har det kastet af sig? Kan I give nogle eksempler på noget, hvor I selv er blevet overrasket undervejs i det arbejde, I nu har lavet med at skrive på nogle ting, der ligesom træder frem? Hvis jeg starter, så vil jeg sige, at nu hedder bogen Litteraturens genveje, og det betyder jo, at vi har valgt, at litteraturhistorien ikke skal være så lang, fordi vi godt kender virkeligheden ude i klasserummet. Og det vil sige, at vi kan ikke nå at læse en litteraturhistorie, der har den længde, som litteraturens veje eller beslægtede udgivelser har. Så vi er nødt til at skære nogle hjørner af. Og når man så gør det og siger, at vi går med tænkesokken, det vil sige, hvordan tænker man i en given periode, så opdager man, at det biografiske bliver mindre vigtigt. Men i stedet for opdager vi, at der er nogle tematiske fællesskaber på kryds og tværs i måden, man forstår virkeligheden på, og nogle motiviske linjer, der kommer igen. Tager vi et aktuelt eksempel, så er der voldsomt mange fødselsscener i den nyere litteratur. Jeg tænker for eksempel på Olga Ravns seneste roman, som har en lang fødselsskildring og til dels depression, hvis man kan tillade sig at sige det, men i hvert fald voldsomme refleksioner over det at føde barn. Det samme ser vi hos Cecilie Lind, og det ser vi hos Duplambæk, og det ser vi hos flere andre forfattere, også Ursula Andkjær Olsen. Alle fire har skrevet meget væsentlige tekster om det at have et barn i livmoderen.
Ursula Andkjær Olsen kalder det mit smykkeskrin, ikke? Og så når ungene kommer ud, alle de genvordigheder, der så starter, og selv i meter i sekundet, som er årets bestseller, der kan vi se, at i mødergruppen, som de to hovedkarakterer er i, så diskuterer de, hvor mange sammensatte ord det at være i mødergruppe udløser. Så ser man pusle, taske, barnevogn og alle mulige andre ord, ikke? Så vi har et beslægtet felt, som vi pludselig har fået øje på, nemlig at der er voldsomt meget fokus på det, de unge mødre, ikke bare tv-serien De Unge Mødre, men altså også litteraturens unge mødre. Ikke? Og det er et godt eksempel på, hvad der sker, når man siger, at vi ikke går med biografierne som udgangspunkt, men vi går med nogle tænkemæssige og nogle tematiske problemstillinger, der knytter sig til det epokale. Og jeg er lidt i forlængelse af det, så med alle de her moderskabsskildringer, så har vi også fået, tror jeg, vi har fået øje på Marie Bregendahl, som jo skriver om faktisk at dø i barselsseng tilbage i den her med de forskellige gennembrud. Og det er jo også en fantastisk interessant tekst, fordi den både tematiserer det kropslige omkring fødslen og død, og så set fra et barns vinkel. Så der kan man sige, der kan man jo koble tematisk og få, måske også få øje på nogle nye tekster fra fortiden, der pludselig bliver interessante i dag. Og den her periode omkring Første Verdenskrig, har jeg jo så også siddet og kigget på, og synes det er spændende at se, hvordan man tror, der bliver ikke rigtig skrevet noget litteratur under måske så meget dansk litteratur i forbindelse med Første Verdenskrig, men så er der sådan en som Kai Michaelis, som også tror jeg kommer ind, som en, der skrev faktisk krigsreportager. I 1916 rejste hun rundt og skrev om krig i Mellem-Europa. Så det der med at se også krig som et tema i nutidslitteraturen, og så følge den tilbage, og så se den måske med nogle kvindelige forfattere, fordi vi gerne vil have dem mere med, det giver også nogle nye kig på, både med nutidens blik tilbage også. Ja. Den anden styrke ved at arbejde med epistemet som udgangspunkt, det er, at man får koblet til tænkningen i videns, tænkningen i kunst, tænkningen i arkitektur, tænkningen i forhold til medier og den slags ting. Og det giver også nogle nye muligheder at se mere bredt på, hvordan samfundet laver diskurser. Det er et spor. Et andet ting, der er interessant, det er, at den nutidige teoridannelse, som for eksempel teorien om det multimodale, pludselig aktualiserer en anden måde at se på det førmoderne på. Fordi langt de fleste tekster i vikingetiden og også op i middelalderen er multimodale. Så man danser folkevis og bruger sin krop, drikker voldsomt meget alkohol, mens der er man på form af folkevis. Alle søger med på mellem- og omkvæd, og så har vi så en skjald af troubadour, så søger værtslinjen. Og på samme måde kan man se, at mange af de artefakter og fund fra vikingetiden, der er fundet med metaldetektorer i de senere år, også peger på en multimodal kultur. For eksempel fandt man i 2016 en torhammer, hvor der står hammer på selve hammeren, og det er et smykke. Så det foregriber på en måde Magritte, dette er ikke en pibe, her står der så, at dette er en hammer på hammeren, hvad der er meget morsom multimodal ting, fordi det både er en artefakt og har en tekst indskrevet. Og på samme måde kan vi også se, at de islandske sager har imiterer mundtligheden, som måden de islandske sager konstruerer virkelighed på, altså laver mimesis på, er dybt påvirket af den mundtlige fortællingsmåde at fungere på. Og det gælder jo også i eventyrtraditionen op til Andersen, at der ligger mundtligheden jo også indlagt i det skrevne ord, og Andersen prøvede sine tekster af foran et live-publikum, når han var ude at spise i det københavnske hjem, hvad han var 6 dage om ugen, når han opholdt sig i København, så var dealen jo, at for at få aftensmad, så optrådte man med et eller andet. Og det vil sige, at alle tekster har været udsat for et live-publikum og blevet prøvet af. Og her ser vi, at det multimodale også lever i bedste velgående i romantikken, og det gør det jo også i romantikkens salmer. Så når I nu til jul ikke sidder og synger i kirken, og ikke hoster på sidemanden, eller rømmer jer for meget, så kan I jo tænke på alle de skønne julesalmer, som jo også er multimodale i høj grad, og går i krop og muligvis sjæl, hvis der er man til det. Mm. Du har måske lige berørt, været inde på det lidt her, men der er et andet spørgsmål. Uagtet hvad man vælger som udgangspunkt for sin litteraturhistorie, om det er stedet, årstallet, epistemet med mere, så
kan man som underviser vel ikke ignorere den generelle forståelse for perioden samtid, tænker jeg. Eller mener du, Johannes, at man udelukkende kan fokusere på den kontekst, som den litteraturhistorie, man underviser på baggrund af? Jeg vil til enhver tid synes, at læreren har sin metodiske og stofmæssige frihed, og selvfølgelig skal konstruere de sammenhæng, som giver mening ind i sammenhængen. Og hvis man synes, at 10-årslogikken fungerer vildt godt didaktisk, hvad jeg til del selv synes, så skal man da lave en 10-års fremstilling, hvor man synliggør, hvad er forskellen på 80'erne og 90'erne, selvom vi godt kan se en masse ting, der kører videre på langs og på tværs i perioden. Men det kan didaktisk være godt at tydeliggøre paradigmet, ligesom jeg gjorde i mit slide, der hvor jeg viste forskellen på 1700-tallet og på romantikken og det moderne gennembrud. Så rent pædagogisk er det godt at lave nogle tydelige markeringer. Og det vil de fleste gøre, uanset hvad der står i den tekst, som eleven har læst, så vil læreren jo gå ud med sin fortolkning af perioden, og ellers så vil det heller ikke fungere. Som lærer, der skal man kunne stå inden for det, man står med, ellers så vil eleven gennemskue ind på 10 sekunder. Jeg har undervist i 7 år, blandt andet på Langkær, hvor jeg havde mange tosprog i HF. Så der ved man, at det giver kun street cred, hvis læreren står inden for det, man siger. Man kan godt glemme at stå og med lånte fjer og puste sig op. Det fungerer ikke, når man står ude i anden P eller anden Q eller anden R, eller hvad det nu hedder, de der HF-klasser. Så man er nødt til at stå inden for det, man selv synes at være tydelig som figur. Og i stiliseringsparametrene, som vi så fra Ross, Bruner og Wood på et af de tidligere slides, der stod der også, at det er vigtigt, at læreren kan demonstrere, og læreren kan vise, hvad der er svært. Og det er også vigtigt, at man som underviser er tydelig og går forrest. Herunder må man så også lave sine egne konstruktioner helt, som man synes, de skal laves. Men jeg kan jo godt lære noget af at læse Anne-Marie Maj, når jeg ser, hvad hun gør, og jeg kan godt lære noget af at læse Pildatrup, selvom jeg ikke nødvendigvis deler alle deres opfattelser, så lærer jeg noget ved at se, at man også kan tænke perioder på andre måder, end jeg gør ind i mit eget hoved. Og det synes jeg også, at du skal gøre, når du står derude. Så kan du godt se, okay, sådan her kan man også tænke det, men jeg vælger alligevel at gå med det, jeg selv tror på. Men det er vel også en bestræbelse med den der periodesokkel, er vel netop et forsøg på at sætte den ind i en bredere samtid. Ikke? Hvad sker der i videnskaben? Hvad sker der i af historiske begivenheder? Sådan man har rammen, inden man går ind i temaerne, og også det aktualiserende, som jeg opfatter det. Hvad jeg har læst. Yes, et andet spørgsmål. Forholder I jer til værklæsning i gymnasiet i jeres genveje til litteraturhistorie? Altså, der bliver nævnt forskellige værker i litteraturhistorien, hvor vi går nærmere ind og laver også mere tekstlige, altså går tættere på teksten, for at ligesom antyde, at man kan måske med fordel at læse et bestemt værk. Men det er jo ikke sådan, at der er udpeget bestemte tekster, som man skal bruge til værklæsning. Altså i praksis vil det jo ofte være sådan, at man læser uddrag. Sådan er det jo, fordi vi ikke skal læse så meget, så mange litterære værker i virkeligheden. Det bliver skrevet som en litteraturhistorie, hvor det er meget en fremstilling. Ja, og det didaktiske greb har vi så valgt at placere mere hen i litteraturens huse, hvor der for eksempel også indgår værker. Der er det der mere, der er mere og teksterne, som gerne skulle korrespondere lidt med fremstillingen. Men hvis man læser et værk, så vil man jo også selv researche på værket, og så findes der jo en masse både forskning og også formidlende materiale omkring det enkelte værk. Så på den måde, så vil man som lærer kunne selektere i, hvad skal jeg bruge af baggrundsmateriale for at kunne stilisere værket og få det didaktisk ført ind i klassen, og hvordan kan jeg lave nogle opgaver, der åbner værket og forpligter til, at man får det læst. Og det er jo også et af problematikkerne, når man sidder med 31 elever, at har de fået læst dette værk. Og det vil sige, at her må lærerne jo træffe sine egne didaktiske valg på, hvad der er relevant. Men der mangler ikke værklæsninger, medmindre vi er oppe i nyeste tid, så er der måske nogle værker, der endnu ikke er så belyst. Men i klassikerne, der er der jo mange kvalificerede og gode værklæsninger, som man kan have stor glæde af at researche på som lærer, så man kan træffe kvalificerede valg. Det betyder ikke, at eleverne skal læse disse. Den er sekundær litteratur, men det betyder, at det kvalificerer lærerens arbejde i det omfang, man har tid. Så
der kommer også et meget relevant spørgsmål her, om I har et andet ord for epistemisk, så det kan forstås uden for akademia. Paradigme. Paradigme, det er vel også sådan noget. Altså, ja. Relativt akademisk, det er vel, jeg tænker sådan en som metafor, der bliver forsøgt brugt, ikke? Jo. Ja. Men det er de konstitutive betingelser for, hvordan man tænker i en periode. Og min baggrund for det begreb er, at mens jeg læste idéhistorie, så gik jeg et halvt år til læsning i ordene af tingene af Foucault hos Jens Erik Christensen, hvor vi var igennem alle perioder ud fra Foucaults måde at se, hvordan tænker man i en periode. Og det var meget øjenåbende at få gennemgået faser i idéhistorien, var det så her, ud fra det blik, at hvad er det for nogle mønstre, man tænker i en given periode? Hvorfor tænker vi, som vi gør om corona for eksempel? Det er super interessant at sige, hvad er det for nogle diskurser, der kommer om corona? Hvorfor fungerer MeToo-diskurser, som de nu gør? Det ved jeg, Signe lige har undervist i, og det har jeg også selv undervist i for et stykke tid siden. Og MeToo-diskurser er super interessante. Hvordan kan det være, at vi tænker, som vi gør om køn? Og det er meget periodetypisk, fordi at i 70'erne tænkte man anderledes om køn og om MeToo. Jeg ved ikke, Signe, om du er med den. Det var sjovt, for jeg var faktisk i foråret til bogen som eksempel på, et episteme, at Holberg kan jo tænke, at kønnene kan være ligestillet. Han tænker jo fuldstændig radikalt om, at kvinder og mænd måske burde ligestilles. Det kan han kun gøre, fordi han tænker ud fra en oplysningstankegang, og for eksempel ikke en religiøs tankegang, vil jeg mene. Men de tanker har jo også været tilbage i oldtiden, så det er jo ikke, fordi det sådan på den måde er en helt ny tanke, men det er alligevel oplysningstidens menneskesyn, der gør, at man kan forestille sig, at mænd og kvinder kunne være ligestillet, selvom Holberg nok nødig ville have det i virkeligheden. Og det ville være utænkeligt i en islandsk saga eller i Saxos Danmarks krønike at tænke på den måde, fordi der ligger der nogle andre mønstre, der handler om, hvordan samfundet fungerer, og hvordan vi konstruerer samfundet. Ja. Og det er ærgerligt, at man ikke skal læse saga-litteratur mere, for de handler grundlæggende alle sammen om, hvordan konstituerer vi et samfund, og hvordan får vi det til at fungere. Og det er super interessant, fordi man ligesom starter forfra på Island. Det er en form for interessant urfortælling, som viser sig der, hvordan laver vi et samfund, hvordan bygger vi værdier op, og hvordan administrerer vi så i forhold til dem, der ikke overholder værdierne. Og det er ærgerligt, at de ikke leder ud. Men man må godt læse saga, og man kan også godt prioritere det. Det er jo rigtig interessant. Det er jo verdenslitteratur, altså. Ja. Ja, tiden er ved at være gået. Så jeg synes, vi skal holde med det. Den opfordring til at læse noget saga litteratur. Tusind tak til jer for spændende oplæg, og tusind tak til jer for at have fulgt med. Jeg håber, at det har været givende. I er meget velkommen til at følge med i arbejdet med den her litteraturens genveje inden på Systimes platform, hvor vi løbende lægger materialen. Der ligger allerede noget nu, et indledningskapitel, hvor nogle af de her ting, som Johannes har snakket om, ligger udfoldet både i en elevversion og en uddybet version med mange af de her modeller, I har set også. Når vi efterhånden hen over foråret får lagt teksten, der bliver redigeret ind, vil vi meget gerne have noget respons fra jer. Hvordan I bruger litteraturhistorien, hvad jeres ønsker er til en litteraturhistorie, så kan vi forhåbentlig nå at tage noget af det med. Den sidste ting, jeg lige vil sige, det er, at vi regner med i foråret, eller vi har besluttet i foråret at køre en ny webinar-række i forskellige fag, så følg med i, om der kommer nogen, I kunne have lyst til at deltage i der. Og så vil vi sige tak for nu.